Jep, det her det er så min matematikaflevering. Øhm, og ja, opgave 1, uden hjælpemidler, får at vide, at vi skal gøre rede for, at integralet af 2x gange ln til x plus x dx er lige med x i anden gang med ln til x plus k. Og det, jeg synes simpelthen er nemmest at gøre den her del, det er, at jeg differentierer simpelthen på begge sider af lige med tegnet via produktreglen. Og derved får jeg simpelthen, at på venstresiden, der bliver integraltegn selvfølgelig ophævet, fordi de er modstående hinanden. Og på venstre side er på højre siden, på grund af produktreglen, som siger, at førsteledets differentieret gange med andenledet plus førsteleddet gange med andenledets differentieret. Og det er egentlig det, der er sket hernede, hvor at førsteleddet heroppe, som var x i anden, og funktionen er blevet differentieret til 2x, gange med andenledet plus førsteleddet gange med andenledet differentieret. Og hvis man kigger hernede, så er det egentlig lige med hinanden, og det eneste, der er sket, det er, at x i anden egentlig er blevet gange med 1 over x, som vi jo så også godt ved giver x. Og dermed har jeg egentlig redegjort for, at det heroppe egentlig stemmer overens ved hjælp af produktreglen, som er blevet differentieret på begge sider. I opgave 2, som er her, har vi fået en opgave, der hedder, at vi har en graf, hvor der er to funktioner, fx og gx, hvor deres skæringspunkt ligger i 0,0 og 4,0 herude af x-aksen. Funktionen f er givet, og den har jeg så valgt hernede, så jeg kan gemme det senere hen. Og ud af det har vi fået oplyst, at integralet af gx i en skæringspunkt i 0 og 4 herhenne er lige med minus 4, og det vil sige, at det er det her område hernede under, der har areal minus 4. Og det jeg simpelthen gjort, det er jo som sagt, at jeg har defineret f af x, fint nok. Derefter har jeg fundet integralet af f af x ved at have mine to skæringspunkter, så jeg får afgrænset min funktion heroppe. Og det har jeg simpelthen fået til 10,66 langt ud, uendelig langt ud. Og fordi at det her areal med, det er et negativt areal. Ja, det er under x-aksen. Det er en negativ, men fordi at det er et minus integral, så giver det et plus til sidst. Og derfor så i sidste ende, så bliver det faktisk adderet til det øvre areal, altså det vil sige areal under f. Og det kan man egentlig også godt sige også, at hvis der var en konstant, så kunne man bare rykke begge funktioner op med samme konstant, og så vil arealet stadigvæk være samme. Så derfor så vil arealet så være en minus af et minusintegral. Yes. Og ja, og dermed har jeg egentlig fået, at arealet mellem de her to skæringsfunktioner er 14,67. I opgave 3 blev vi bedt om at bestemme integralet i området fra 0 til 2 af integralet x plus 2 gange med ln til x i anden plus 4 x plus 1 dx. Og da det her det er substitutionsreglen, vi går efter, så har jeg været inde og finde den indre og den ydre funktion, hvor den ene funktion heroppe i, det er x som er ln til x, de er det med regn først, så den kan jeg for gx her, og har opskrevet den som 2x plus 4x plus 1, og derefter har jeg så differentieret den, altså gemærke af x til 2x plus 4. Den ydre funktion må derfor hedde f af x, f af x, den ydre funktion, hedder så ln til x. Og den har fundet en strangfunktion til, en som ikke skulle i hovedet, Hanne, virkelig godt, men den hedder så x gange ln til x minus x plus k. Og der må jeg sige, at vores gemærke x, den ses egentlig lidt op i funktionen heroppe, fordi at der er gang med gemærke af x heroppe på,
Og fordi at her står x plus 2, men hvor skal mærke x er 2x plus 4, hvilket sige dobbelt, så skal vi simpelthen gange med en halv længere nede i vores funktion, for at det går op. Og derfor har jeg indsat en halv, simpelthen bare uden parentesen, så det regner vi med til allersidst, og egentlig tager det indeni først, fordi det er inden parentesen selvfølgelig. Og det jeg så har gjort, det er, at du tager stammefunktionen med den indre funktion i, altså det vil sige, at du har din stammefunktion heroppe, hvor vi så har indsat den største grænse, altså det vil sige 2, her først på x plads, som ses heroppe i, og så har vi selvfølgelig indsat g af x lige her på den her plads her, og derfra får vi så de her to, og så minuser vi så med den nedre grænse, som er 0 herfra, på helt samme måde, som vi indsat 2 i det andet. Og det regner os ud til, at herover, fordi at vi skal først og fremmest få 0 ud fra, så det hedder en ln til 1, det er fint nok, men når vi så ganger med 0, så giver det simpelthen bare 0 herovre. Så derfor kan vi udelukke hele det her stykke egentlig bare strege det over, fordi det giver 0. Det er minus 0 så. Og herover til gengæld, der regner så ud til herinde i midten, at det jo giver 4 plus 8, det er 13. Så derfor 2 gange ln til 13 minus 2, minus 0, som kommer herovre fra, bare for at med, plus k. Og herinde så her så der gange vi så en halv ind nu her i parentesen. Og en halv gange 2, det er 1, så den går ud. Eller, nej, det er meget kludret nu her, sorry. Først, selvfølgelig, der står 2 herinde i, og det er gange inde i parentesen, det skulle lige gøre først. Så 2 gange ln til 13. Og der kan man så sige, at det går egentlig ud på den side med en halv, så i stedet for at bare gange og så tage halvdelen efter, så lader vi egentlig bare 2 gå ud først, så en stadig kun står ln til 13, og så selvfølgelig en halv gange med minus 2, det er så minus 1, og så kommer vores k igen. Og derfor giver resultatet så af en skraldhop, det er lige med ln til 13 minus 1 plus k, og fordi vi ikke kan udregne ln til 13 uden hjælpemidler, så er det her den bedst bestemte resultat. Yes. Så vi kommer over til opgaven med hjælpemidler. I opgave 4, der får vi to funktioner opgivet, en funktion f og en funktion g, som skal ligne, at når vi har en skål her, så omkring en skræller, der handler det om omdrejningslemmer blandt andet. Og her er det vist i et koordinatsystem i første kvadrant, hvordan funktionen f og g løber. Og der er opgivet, at vi har en masse herinde i, som også er den lerskål her egentlig beviser. Og så en skrælle under g, det er så rumfanget inde i skålen. Og der skal vi benytte modellen til at bestemme rumfanget af skålen, og bagefter volumen af det ler, som er her, så det vil både sige en skrælle g og massen mellem f og g. Og det jeg så har gjort, det er først navngiver f, så jeg husker senere hen, og navngiver g, egentlig bare så de kommer længere ind. Og rumfang så herinde under, det er jo som sagt en skrælle af g, og den løber, som I kan se her på, fra en halv til 6,5 cm, og derfor har jeg indsat den øvre og nedre grænse her, og det er selvfølgelig i kubikcentimeter, fordi vi har fået oplyst heroppe, at alle vores mål fremgår i centimeter her. I modellen har begge akser enhed centimeter. Og derfor får jeg et rumfang indeni på 29,4 kubikcentimeter i skålen. Fint. Rumfanget, eller massen af leret så, det kan også udregnes, og det er samme måde egentlig, fordi nu har vi egentlig så, vi gerne vil finde
integralet af f, og så trækker med integralet af g fra bagefter. Og derfor har jeg så egentlig sagt nu, at integralet skal gå fra 6,5 og ned til 0, fordi at skålen står fladt på jorden og ikke har et hul, kan man sige. Og derfor finder jeg integralet af f mellem de her to punkter, og minus så mit rumfang inde i skålen, som var jo integralet af gx. Og derfor får jeg så, at mit ler har et masserumfang på 5,05 kubikcentimeter. Og det er så også skrevet hernede, altså 5,06 kubikcentimeter og 29,4 kubikcentimeter. Og det var så opgave 4. Opgave 5, der får vi stillet, at vi har en funktion givet som heroppe, som jeg har navngivet hernede, så jeg kan huske den. Og derfor ved at vi skal tegne først og fremmest grafen f og bestemme et koordinatsæt til punkterne a og b, som har, altså funktionen f her, den har i intervallet 0-3 to x-værdier, som er det lokale maxima. Og der kan man se, når jeg har plottet fx hernede, så ser man så, at der ligger 3 punkter her. Og dem finder jeg så ved at intervalsolve i intervallet 0-3, finder jeg de 3 punkter, som jo så vil sige, at det er jo egentlig intervalsolve af f mærke af x, som er lige med, når tangenthældningen er 0, som vil sige lige der, hvor det vender, altså ved maksimumpunkterne op. Og fordi at vi kun skal bruge den første og den sidste, så vil sige, at det her tal herinde i midten, det er irrelevant, da det egentlig er minimumspunktet hernede. Og så bliver vi, som sagt, så har vi jo egentlig vores x-koordinater herude jo egentlig. Og dertil skal vi så finde vores y-koordinater, for at kunne finde punkterne a og b. Og derfor så sætter vi x-koordinaterne ind i funktionen f, hvorudfra vi så får vores to y-koordinater, og derfor kan vi konkludere, at koordinat a har det tal, og koordinat b har denne tal eller position. I opgave B bliver vi bedt om at finde en forskrift for den eksponentialfunktion, hvis graf går gennem a og b. Og der er der en funktion for at finde a, der hedder, at man tager y2 minus y1. Nej, min fejl. Eller nej, det er rigtigt nok y2 minus y1. Og så lige med a opløftet i x2 divideret med a opløftet i x1. Og dermed så skal vi jo gerne finde a, så den har vi jo solvet herovre. Og derudfra får vi to resultater. Et negativt og et positivt. Men a er jo så positivt, fordi at funktionen skal jo gerne køre den vej nedad. Så det giver jo god mening, at vi kan udelukke den anden. Og så finder vi b simpelthen ved at, når vi så har vores a nu her, så kan vi indsætte funktionen sammen med bare en af x og y koordinaterne op fra vores a eller b. Jeg har så valgt, jeg benytter mig af min b-koordinat hernede, så har jeg indsat x og y og a, og så isolerer jeg simpelthen bare b ved at solve den. Og den giver 0,9999, har jeg som jeg afrundet til 1, egentlig meget rundt af. Og derudfra kan jeg så finde min funktion, bestemme min eksponentialfunktion, en forskrift dertil, fordi jeg nu kender a og b, og som sagt så hedder en eksponentialfunktion b gange a opløftet i x, og når jeg har b og a, kan jeg opskrive den her, som fremgår her, og er plottet ind, som så. Yes. I opgave C bliver vi så bedt om at finde arealet mellem de her to toppunkter, som skal afgrænse vores areal. Og så har vi vores eksponentialfunktion, som ligger den øvre grænse, og vores sinuskurve nedre, som er den nedre grænse. Og der siger jeg simpelthen bare, at jeg har min masse, som er herinde i. Jeg har den min øvre grænse her, den ene grænse, og den anden grænse nedre.
Og det er selvfølgelig altid stoppet